hvordan det er at være læge på her i afdelingen. Det er sidste dag i dag. Så klipper det sammen. Så skal jeg på Amager. Så skal jeg op på den anden side af grønne klæde. Om en måned side. Ja, til sige. Men jeg startede for... For 14 måneder siden, hvor jeg sad i Afghanistan, og så ringede jeg til, skrev til Kim, som sagde, så spurgte jeg om, at jeg måtte få et job, og så sagde han, så skrev han meget hurtigt tilbage, hurtigere end de andre, jeg skrev til, og den anden, jeg skrev til, om man måtte få et job. Så sagde han, du kan starte her og få 2 måneders værnepligt i forårslaget, og så kunne du starte i intro bagefter. Så sagde jeg, I'm yours. Done in the bed, and I felt that I tried to be chill, but you're so hot that I melt. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back before the cool down run out, and I'll be giving it my best. There's nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some, but I won't hesitate no more. It cannot wait. I'm yours. Der er 4 kapitler. Jeg startede stille og roligt i 1. marts og kørte på, så omkring i 1. maj begyndte jeg at sove lidt før også. Og så er man lidt på hovedet nogle gange, og det hele vender lidt rundt, fordi så står man der og skal lægge sin første roller skinne. Jeg tror det er Simon, jeg kan ikke huske lidt mere der. Og så lægger man det, så det passer sgu meget godt der, og så siger han, vi vinder lige 180 grader. Super! Så det passede næsten, og man var ellers lidt pedalagtig. Men det gik jo efterhånden, men man var sådan lidt på hovedet nogle gange, ikke? Sådan lidt upside down. What's impossible when they forgot? The world keeps spinning, and with each new day I can feel a change in everything. And as surface breaks, reflections fade, but in some ways they remain the same. And as mind begins to spread its wings, there's no stopping curiosity. I wanna turn the whole thing upside down. I'll find the things they say just can't be found. Share this love I found with everyone. Sing and dance to Mother Nature's song. I don't want this feeling to go away. Så kørte vi på, og efterhånden kunne man finde ud af, hvilken skole der ikke, det er skiller der stedet. Og jeg tager lige en tår af dem her. Og det er min. Så blev det sommer, og det var jo fint, og jeg havde glemt at læse på lektionen om, husk at holde ferie, når de andre holder ferie. Så Morten og jeg, vi styrede... Vi havde lidt travlt. Ja, vi kørte fra butikken, ikke? Sammen med Vandre Bo, tror jeg, ikke? Nå, men 1,5 måned uden operation, det var også okay. Men vi overlevede, og omkring i november eller sådan noget, så fandt man alligevel kaldt på Kims kontor, ikke? Til inspektøren, og stod ret der. Så siger han, Michael, vi tænker simpelthen at rykke dig i kursistfaglaget. Nå, det var heldigvis ikke det, jeg havde fået. Så jeg tænkte, satan, han har fundet ud af det. Det var så ikke den fundet ud af det. Nå, men det spurgte han op, så sagde han, nå, det vil sige flere operationer og færre vagt. Ja, hvad siger du til det? Jo, halleluja, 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 halleluja.
was a secret chord David played and praised the Lord. You don't really care for music, do ya? Well, it goes like this, the fourth, the fifth, the major fall, the major lift, the baffled king composing hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Yes. Vi stille og roligt derude, og så blev det jo så 1. januar, hvor jeg kom deroppe i Vagtlag. Og så skal jeg lige sige, at jeg overtog Amandus' vagtlag, som røg videre op i første reserve i Vagtlag. Det vil sige, at jeg overtog, men andre år jeg overtog vagtplanlæggerens vagtplan. Det går anbefales. Ja, velkommen til januar, ikke? Der var 0 nattevagter, 1 mellemvagt, 2 ambulansorier, 15 OP-dage. Så er vi klar. Så når man ligger der om morgenen og vågner op, og man kigger over stille ud over på siden og blinker lidt og ser vagtplanen ligge der. Og tænker, det er fandme, det skal nok blive en god dag. When I wake up in the morning, love, and the sunlight hurts my eye, and something without warning, love, it's heavy on my mind. But then I look at you, and the world's alright with me. But just one look at you, and I know it's gonna be a lovely day, lovely day, lovely day, lovely day, lovely day. Lovely day, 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 lovely day. It's gonna be a lovely day. Så ses vi måske om et år, så står jeg og synger meget stort ud.